Det sted, hvor du startede, det var i 2003. Åh, nej. Det er en reklame. Nej, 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 nej. Det var et antivirusprogram. Anders. Et antivirusprogram. Jo, vil du. Internettet glemmer aldrig. Jeg tror faktisk ikke engang, at den er på internettet. Det er kun dig og en hund, og der kan jeg sige... Nej, Anders, det gør det ikke. Det gør det simpelthen ikke. Her er kun to roller i den her Bulgarien-reklame, som er for et antivirusprogram. Pilou Asbæk og en pitbull. Thank you.